Bee er på vej over til Matraus, a.k.a. Matrosen, a.k.a. ham med for lidt sauce. Ja, så er du her igen. Nå, Pringle, så kan du vende på min chat, dit fucking røvhul, nu når Mathias ikke streamer, hva? Så kan du kraftedeme med være her, hva? Men hvor du henne, når der er Morgan stream, hva? Hvor du så henne, Pringles? Ja, okay. Jeg kommer i tanke om, fuck det fredag, mand. Jeg skal kraftedeme at lave videoer og alt muligt, mand. Jeg skal have videoer i morgen, og jeg har ikke fucking filmet noget endnu, så nu smutter jeg over til Mathias. Jeg har ikke sagt det til ham endnu, men det må han indfinde sig med. Ej, gider du godt at lette røven, mand? Bare fordi du er en fucking lastbil, skal du da ikke tro, du kan... Og det kommer jeg ikke over nu. Kommer jeg kraftedeme ikke over på grund af den pik lastbil der, mand. Sut dig selv. Var det koldt herude, mand. Jeg kan smadre den her totalt nøje. Er nogen, der prøver at hacke den? Er Christian her? Christian, klokken er 11:30, du skal op. Det ligner da ikke, Jan har sovet så længe. Kan du ikke finde dine underbukser? Kan du ikke bruge mine underbukser og min t-shirt, Kasper? Hvor ligger de henne? Ligger det ikke der på din spisebord? Er de her lille af her? Er dem her, eller hvad? Ja, lige præcis. Tusind tak. Jeg er rigtig glad for, at du lige kan give mig. Skal du give mig? Ja, okay. Hvorfor sover du stadigvæk? Ja! Kæft, du ser creep ud, når du filmer sådan. Hvad siger du i hovedet? Hvorfor sover du nu? Hvad hedder det? Det er fordi, at jeg har... Hvad var det? Hey Google, what's myanders? Det er fordi, at jeg har haft søvnproblemer i lang tid, og så... så lige pludselig sover jeg bare pissegodt. Eller, det var for det første, så var jeg ude at drikke øl i går. Så derfor? Og så har du haft søvnproblemer? Nej. Og så havde jeg drukket øl i går, og så vågnede jeg klokken 6 fucking ondt i hovedet. Ja, det skulle mange, der gør om torsdagen. Der var fem mange, der også. Det er ikke nogen undskyld, ikke? Christian, der er ikke nogen, der går i byen på en torsdag. Der er heller ikke nogen, der pæder. Ja, når du går i folkeskole. Hvis man er 17-18 år, så går på 3. g. Hvorfor ikke skole? Hvorfor ikke skole? Han er ikke for lille, den trøje. Han er sygt meget for lille. Ja, det kan jeg love dig for. Så er helt outsuttet ude, det her. Så vi egentlig ikke bare i Rosenborg sådan. Jo. Men vi skal også handle ind til en video, jeg skal filme med dig. Med mig? Ja. Hvornår? I dag. Hvad skal du filme, Kasper? At vi laver en kæmpe Snickers. Det har sgu ikke tid til, når jeg skal sidde og lave musik på streamen, Kap. Men så laver jeg med Christian. Ja. Christian, er du frisk på at være med i en video? Du skal være med i en video. Hvad er det for en video? Hvor vi laver en kæmpe Snickers. Nej, Kap. Jo. Ja. Pretty light. Og krim. Er det mødt? Brødrefredag. Pepsi Max. Pepsi Max? Okay. Ah, det var mærkeligt godt, det der. Det flavor. Vi smutter i Rosengård sådan noget. Hvad? Fordi vi skal have ting. Fuck, der er glat her. Hvorfor fanden smider ikke sne eller sne? Stald. Oh shit, man. Just. Lige måde sådan der. Og okay. Kree. Hvad råbte de? Tiwi, du er den bedste! Du kan overveje værste telt. Giv du luk røven, Leibe! Jeg så godt, de kiggede sygt meget på mig, da de kørte ud. Fuck, jeg tænkte nøje på. Jeg tror lige, du skulle til at slå dig ned, eller hvad? Ja. Jeg er et skudsikker vest på, der var nogen, der troede mig med at skyde mig jo i går. Var der det? På Twitch, ja. Seriøst? Ja. Nøje. Det ved jeg sgu. Jeg ved da godt, hvor jeg kører nu for helvede. Nå. Men før for helvede. Før det. Jeg dør, Lars Allan Bogbøl! Har du overvejet, at det der circle, det står bare for et O, og så det der K for et K, så det bare ligesom OK, så I bare har taget og kæft til noget andet? Jeg har faktisk aldrig tænkt over. Hold kæft, hvor sidder jeg langt fremme, mand. Hvad for noget? Hvor dreng? Lars Allan Bogbøl, for jeg hører Lars Allan. Jeg så en gammel dame blev kørt ned her sidste uge. Åh, nej. Hun fløj bare på køleren. Seriøst? Ja. Det sidste jeg så, det var bare, hun lå bare nede på jorden, og så løftede hun sit hoved, og så fandt det bare ned i asfalten. Åh, oh, nej. Ja. Jeg er ret sikker på, at der kom styr på det. Ja, hun ligger der jo ikke mere, så det har du jo været. Åh, som bare stadig løber. Åh, nej. Tager vi da bare op her. Lifehack. Du kan snakke ud i den der.
Husk at følge Mathias på twitch.tv/madraws. Jeg havde lige glemt, der var donationer slået til. Fandme slidt. Det er crazy, bro. Du skal slå hårdt, Mathias. Han kan ikke mærke det. Den er ikke registreret nogen spor endnu. Hvad? Du slår slet ikke hårdt nok. Mener du det? Ja, slår du for helvede. Nej, jeg fik 0. Det virker jo ikke. Det skal sgu ikke stå, hvis det ikke virker. Men der er ikke nogen kageform. Nej. Det er nat, de har nogen kageform. Og skulle det være sådan en her? Jeg tænkte også, nej. Det er lige meget i salt. Vi har 100, tror jeg. 100 kroner? Ja. For en kageform? Ja. Oh, undskyld. Jeg føler mig lidt cringe, når jeg holder den her. Den ene indgang der. Jeg ved ikke, hvad nissen krammer af. Jeg er ikke så utskud. Jeg får 8 år på helvede. Ej, det er i hvert fald nissen krammer. Det er det eneste, jeg har i 8 år. Er det sådan i Merkur, eller hvad? Nej, det er bare en isenkrammer. Jeg ved ikke, hvad. Kan man købe is? 2, 3, 4. Ej, kæp, mand. Nu har vi taget alle dem der. Nu har vi taget alle fotsen. 108 kroner fots. Den her kageform her. Ej, vi har glemt pizza. Nu har jeg pizza. Okay, jeg henter en pizza til Jan. Ja. Jeg skal sige, det er ikke min badevæg. Nej, vi slår 2 sekser her i et slag. I et slag? Yes. Det var der sgu. Det er jo ikke. Kan jeg få en gratis så, eller hvad? Og gå hen. Så hvis jeg går ind og så får penge tilbage og køber dem igen, så kan jeg komme og slå 2 sekser. Bare ved det sådan. Ja, det virker ikke. Det er ikke så tit, at bytter under slag. Nu kan han ikke finde mig, Mathias. Han kan ikke. Han ligger rundt op. Prøv at have købt den rigtigt. Det ved jeg ikke. Det finder ud af. Det er sygt, Chris. Så kunne jeg slå. Hvis jeg slog 2 sekser, så ville jeg få alt det der fudge gratis. Nå, ja, det har jeg godt. Så slog jeg 1 og en 2. Det var sgu da Maja. Det er højere end 6. Det skulle jeg have sagt til hende. Tak. Jeg lige måde. Hvilket center er I i? Kolding Storcenter. Marienløs Storcenter. Fields. Rema 1000. Fisketorvet. Hvad farve skal det så være? Vi. Vi? Ja, det har det skudt. Så skal det være dem. Er det ikke sådan, hvad det er? Åh, nøj. Og nu sidder jeg ved siden af en pizza. Du ligner en hjemløs. Ja, præcis, men jeg ligner en, der er totalt slidt. Prøv lige at overveje, hvordan han ser ud, mand. Åh, lad nu være, Mathias. Det er kridtet der. Det er lige meget, så får man til at... Ja, du slapper alderen. Den er kraftig med så lille den bil her. Man kan jo ikke se 2 tyre i den bil her. Det kan være masser tyk som dig. Det er sgu da dig, der er tyk. Jeg er hakket. Jeg er bare en tyre. Køreskole med Kasper Harding. Men det kunne være, du skulle lave nogle Twitch-panelers til Kasper. Ja, så giver den bare noget choker. Skulle der noget Rebecca af den kobling der? Du skal have noget sjov, du svarer aldrig nogen i chat. Jo, jeg snakker hele tiden med min chat i forhold til dig. Der kommer hele tiden folk ind til mig og sådan, det er nice, du snakker med chatten, Kasper. Hvad, det gør jeg, du snakker aldrig. Hver gang jeg går derind og kigger, så sidder du bare... Den her, er du klar? Jeg har med en hjerne og nummer bare stemme, og han sidder bare og kører med headset. Ja, han er lige glad. Fuck, det ligner det, vi til opgår. Kører du ind? Jeg slag nu af, jeg skal ikke bare køre ind. Jo, du skal bare gøre... Hold nu kæft, Mathias, det er mig, der kører bil. Du skal bare gøre det, så skal din nok holde tilbage. Nej, jeg skal ikke bare... Hold nu kæft, der er dono! Og ved du hvad? Jeg har lige taget det, så jeg har nok lidt mere styr på det, end du har, din store kajl. Kasper, alt du gør, det gør jeg bedre. Undtagen at være dum og høre på. God weekend, lad. Åh, nej. Er du nødt til at røgte, eller hvad? Jeg røgter? Nej. Hvorfor sidder Røgter i bare maven, når vi kommer hjem? Så sidder Røgter her bare i bare maus. Det er det, du vil sige. Hvorfor er bare maven? Jeg har løbet derhen. Mathias har pæne øjne, vi bare derinde, der skriver. Det har jeg virkelig altid fået at vide. Jeg ved ikke, hvorfor. Hvem har du fået det at vide af? Min kæreste og min tidligere kæreste og min mor. Og så. Det er alle kvinder. Christian har også nogle ret lille øjne, vi bare. Hold nu stille, så jeg kan se dem. Kig ned.
Han har bestiget Mount Everest i shorts. De kan selv google ham. Fuck, du går tæt på. Vi ses senere. Jeg har det sådan, hvor noget. Vi ses. Kender I det, når man skal putte, og man får, der kommer lort med.